vi har gjort det endnu mere besværligt for os selv i år. Eller det vil sige, den har premiere til foråret. Vi har gjort det endnu mere besværligt for os selv. Det er en usædvanlig festlig fredag, dem der er altså ikke mindre festlig, at der i eftermiddag er sæsonlancering hos Baggård Teatret. Og til at fortælle meget mere om det, har jeg nu fået besøg i studiet af deres kommunikationschef, det er Jon Albert Ravnholt. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have, godmorgen. Jeg ved ikke, hvad man kan sammenligne det med, men de fleste har jo et arbejde, hvor der er sådan nogle årlige ting, der sker. Og hos jer, der er årets højdepunkt jo, når I kan præsentere alt det, jeg har gået og arbejdet med, præsentere, hvad det er, vi kan opleve på Baggård Teatret i den kommende sæson. Ja, når vi har kunnet piske vores producent til, at det er nu, du skal have de her ting på plads. Nu kan du ikke fylde mere i, fordi nu har vi programmet. Vi har jo plejet at gøre det som et, eller vi har de senere år, har vi gjort det som et halvårligt program, faktisk. Hvor vi har taget, jamen så har vi præsenteret efterårssæsonen, så har vi præsenteret forårssæsonen, og den har vi så skruet op for i år og sagt, nu lægger vi det hele ud. Blam for et helt år. Så hun er blevet presset, det er ekstra vores stakkels producent. Og der er, kan man sige, jo et program, sådan et printet et, men det, der i virkeligheden vil være optimalt, det er jo, hvis man kommer ned til Baggård Teatret i eftermiddag fra kl. 14, fordi der vil du og kollegaer, nogle af dem, der er med til at lave forestillingerne, præsentere det, altså ikke bare med et par linjer i et program, men altså simpelthen præsentere det live. Jamen altså, teater, det er jo noget, vi oplever live. Det er noget, vi oplever sammen. Så derfor synes jeg jo, at man skal komme ned her i eftermiddag kl. 2, komme ned på teatret. Både fordi der kommer til at være nogen, som du siger, kommer til at være nogle af dem, vi har med i det kommende års program, kommer til at tale dernede. Men også fordi, at man skal ind i teatret, man skal også have programmet trygt. Vi har kælet ekstra for det, og i stedet for at lave den folder, vi plejer at lave, så lave et stort katalog, hvor man også kan komme lidt bag om nogle af forestillingerne, der er nogle interviews med. Og det er jo sådan, den der, altså, for rent faktisk virkelig at mærke det. Under corona opfandt Baggård Teatret et rigtig spændende koncept, som viste sig også at kunne gå efter coronaen, efter vi måtte være sammen igen. Navnet er Usynligt Teater, og det er lige præcis, hvad det er. Teater, man ikke kan se, men kun kan høre. I praksis så er det jo, kan man sige, sådan nogle podcast-forestillinger, men som er linket op til der, hvor man er i området, så det bliver sådan en total oplevelse. Og der er en ny en under opsejling. Det er der nemlig, og vi har gjort det endnu mere besværligt for os selv i år. Eller det vil sige, den har premiere til foråret. Vi har gjort det endnu mere besværligt for os selv ved at sige, fordi vi er jo egnsteater for 4 sydfynske kommuner, og nu har vi lavet Usynligt Teater i 3 af kommunerne, så nu skal vi til Ærø. Og tak skæbne for at sige, jamen forudsætningen for, at du kan opleve den her audio walk, eller det her usynlige teater, det er, at du skal tage færgen til Ærø. Det ved vi så, det kan folk jo godt finde ud af. Altså Ærøboerne kan jo sådan set godt tage færgen den anden vej. Folk de vil også rigtig gerne komme over til Ærø. Og mange af dem, der kommer til Ærø, mange af dem, der kommer særligt til Marstal, de er kommet der på grund af Vittig Druknet, Carsten Jensens roman fra 6, mener jeg det er. De er kommet der på grund af... Det var det, jeg modsiger dig, jeg kan ikke huske det. Nej, men jeg er ret sikker på, at det er 6-8 stykker. Ja. De er kommet der på grund af den roman, uanset hvad. For at opleve, jamen, hvad er det for et univers, han skriver om? Hvor foregår det henne? Jeg går rundt i nogle af de gader, han beskriver i den roman. Så det er det samme folk, de skal opleve nu her. Vi laver Vittig Druknet som Usynligt Teater, med Carsten Jensen selv som guide igennem... alle de fortællinger, som den kæmpe bog rummer. Noget af det, der jo gør jeres audio walks, kunne man også kalde det for, meget populært, det her med, altså det er jo spitzenklasse skuespillere, altså det er nogle af de allerbedste, vi har i Danmark. Jeg ved, vi må ikke afsløre navnene endnu, men med i den nye usynlige teaterforestilling, der er det altså også topnavn, der leverer stemmerne. Nej, det bliver mig, der kommer til at sige det hele. Bare med forskellige musestemmer. Men jeg tror godt på det, fordi altså, kvinden, der har skrevet det, det er jo din forgænger. Det er Janni, ja, som også har lavet vores 2 sidste usynlige teaterforestillinger, Mod strømmen på Langeland og Under isen i Forborg. Hun fortsætter, hun er sådan ved at gøre sig til vores hus. Dramatik, og i hvert fald, når det gælder vores usynlige teater. Så super godt samarbejde, vi har med hende. Og så er det jo Jakob Engman, vores direktør, som sætter sig som instruktør igen. Og som så altså er ved at lave nogle aftaler nu her med nogle virkelig gode skuespillernavne. Som det er ikke engang noget, fordi vi gerne vil sådan, holde spændingen frem til april næste år. Det er simpelthen, fordi vi ikke har underskrevet nogle aftaler endnu. Og så kan man ikke sige noget. Men det bliver...
Vi har jo tidligere haft Karl-Lise Mønster, Rosalinde Mønster, og Iben Jejle, Thure Lindhardt, hvad hedder det? Hele det game har vi haft med, og det bliver på det niveau, vi også kommer til at have i år. Noget af det spændende ved Baggårdteateret er jo, at I har bygningen, der hvor der tidligere var Rottefælderevyen nede i Caroline Amalieskoven, men så er I jo også et egnsteater, det vil sige, at I spiller på mange strenge. Lige om lidt skal vi tale om noget af de mange spændende ting, der kommer til at foregå i Polymeren her i løbet af den kommende sæson. Allerførst i selskab med Ed Sheeran, nu klokken 11 minutter over 8. Her til morgen varmer vi op til sæsonlanceringen. Det er det store, flotte program fra Baggårdteateret. Det er kl. 14 i eftermiddag i det gamle Rottefældehus, kan vi godt kalde det, nede i Caroline Amalieskoven, at der er mulighed for at komme. Og ikke bare få programmet, men jeg skulle til at sige nærmest se programmet opført, eller i hvert fald hører jeg fortælle meget mere om det. Noget af det spændende ved Baggårdteateret er jo, at udover I er et teater, der ligger i Svendborg, så er I jo også egnsteater for 4 sydfynske kommuner. Og det betyder blandt andet, at I har en masse at tilbyde børnene i den gamle solfabrik, Polymeren. Ja, op i Årslev. Det er den, vi er jo egnsteater for, som du lige sagde, for Midtfyn Kommune blandt andet. Og hvad hedder det, så har vi indgået samarbejde med dem, fordi de har lavet Polymeren om til kulturcentrum med en hel masse forskellige aktiviteter. Og i og med, at vi i deres teater og i forvejen har lavet en masse samarbejde med skolerne, så gav det rigtig god mening også at sige, jamen skulle vi ikke lave noget teater op hos jer. Vil det ikke være oplagt også at vise folk deroppe, jamen det er faktisk det her, vi laver. Giv dem en smagsprøve af, hvad vi selvfølgelig kan lave meget mere af i vores egne rammer. Så vi kører særligt børneforestillinger derop. Vi har også haft nogle enkelte voksenforestillinger, men vi sender en del af det derop for at lade publikum deroppe, simpelthen dem prøve, hvad er det ene, der bliver lavet her, og der er jo et stort, altså når vi netop kører med børneteater, så er det også, fordi der er jo en stor bunke børnefamilier ude i den satellitby, ude i Årslev og Sønder Næve der. Vores vaner er jo forskellige. Nogle går meget i teateret, andre går lidt færre gange i teateret på et år. Men noget af det, der plejer at samle rigtig mange, det er jo, når der er juleforestillinger. Det bliver også i Polymeren i år, ikke? Vi laver også juleforestillinger i Polymeren i år. Vi laver rigtig meget ned på Baggårdteateret. Vi prøvede at opskalere det sidste år og se, om vi kunne være et juleteater, og om det kunne være en del af folks rutine. Altså, vi har jo alle sammen, hvad vi nu skal i løbet af julen, og den kan blive, den kan blive meget forhastet, og det kan blive et tungt program, man kan få lavet. Men der var altså rigtig mange, som synes, jamen okay, det der med også at gå ind og se juleforestillinger, særligt juleforestillinger, man kunne se sammen med børnene, det kunne jeg mærke, det var der altså stor efterspørgsel efter hos vores publikum. Så det har vi også prioriteret i år at sørge for at give så meget godt som muligt. Og i den kommende sæson bliver Baggårdteateret faktisk lavet om til et museum, nemlig Museet for Eventyrrester. Det skal det handle om lige efter Taylor Swift. Her er hendes Antihero. 17 minutter over 8 er klokken blevet. Til morgen varmer vi op til sæsonlanceringen af Baggårdteaterets nye program. Det er i eftermiddag kl. 14. Du kan komme og se og høre mere om det. Jeg tænker, I måske også giver et lille glas og hygger lidt om folk. Det kan jeg love dig for, og musik, og vi får Emil Nygaard til at komme og poetry-slame kataloget simpelthen. Han, er det rigtigt? Han giver det sådan en lynbehandling, hvor han lige løber det hele igennem. Altså, jeg har fået en indkøbsseddel med fra konen. Jeg tænkte, kunne vi få ham til også at poetry-slame på den? Det er jeg fuldstændig sikker på, at han gerne vil. Så det er, du ringer. Det er eftermiddag fra kl. 14, at der er mulighed for at opleve det nye program på Baggårdteateret. Det er i Caroline Amalieskoven. Vi skal altså lige nå omkring det her med, at Baggårdteateret også bliver til et museum. Hvad går det ud på? Ja, undskyld, Niels Valdersdorf. Det er, sådan var det heller ikke ment. Det er Bettina Birk her, den lokale dramatiker og forfatter, som laver Museet for Eventyrrester. Vi omdanner simpelthen teaterrummet til en, at der bliver lavet en installation, hvor man som publikum bliver lukket ind, det er for børn, at de bliver lukket ind i grupper af, jeg mener, det hedder 6-8 personer, som bliver lukket ind, og så bliver ledt igennem kulissen, hvor de så i løbet af 3 kvarter, der kommer de så til at møde, figurer fra kendte eventyr, og effekter fra kendte eventyr, men der kommer til at være skuespillere derinde også, som spiller videre på nogle af de eventyr, vi kender. Altså,
hvor rammen om det er, at det er simpelthen figurer, der er faldet ud af deres eventyr, som er havnet der, og så det lever videre uden for deres egen verden, hvor vi sådan får koblet de verdener sammen, og det bliver man så som publikum ledt igennem, hvor vi sådan en gang hvert kvarter lukker vi en ny gruppe ind. Ej, hvor er det fedt. Jeg har jo altid tænkt på, hvad Snehvide ville være uden de der dværge. Det bliver måske mulighed for at finde ud af nu. Altså, død. men jeg tænker, at der nok ligger lidt mere i det. Der er meget mere i programmet. Vi når altså ikke meget mere i den her ombæring, men jeg kan fortælle, at der er 8 gæstespil, dans, monolog, drama, månevandring og meget mere. Det er altså en sæson, der virkelig er værd at give sig i kast med. Baggårdteateret, du kan selv komme og se og høre meget mere om det. Det er eftermiddag fra kl. 14, og så er programmet altså ude, så du også kan få det og kigge i det. Jeg lavede sådan et stort, flot nærmest et katalog. Et decideret katalog, simpelthen. Jeg tror, det er man kalder coffee table version. Ja, det er så måske også lige at strække den nok. Vi er i A5, men vi lægger det også op kl. 12. Der kan man også gå ind og se det hele digitalt. Og det er altså kl. 14. Der er, skulle jeg til at sige, fest på Baggårdteateret, fordi det er det jo, når man lancerer sådan noget. Det må du godt sige. Det er eftermiddag kl. 14 i Carolina Malerskoven. Jon, tusind tak, fordi du kiggede forbi, og så håber jeg, at du får en rigtig dejlig weekend. Tak skal du have, og i lige måde. Tak. Nu er den 23 minutter over 8. Her er det Søren, Gregers og Mads. Med andre ord, sydfynske patina. Det her er Flammerammer. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.